Hej. Velkommen. Jeg hedder Barbara. Jeg hedder Frederik. I dag så laver vi en samtale. Ja. Vi snakker sammen. Mm. Vi er 2 kursister. Og vi snakker sammen om et emne. Mm-hmm. Vi snakker om praktik. Yeah. Og vi snakker sammen om emnet praktik. Ja. Vi har 2 billeder. Mm-hmm. Ja. Her er et billede af en mand. Han er i praktik. Han er i praktik som kassemand. Ja. I et supermarked. Ham der. Og billede nummer 2, det kommer her. Her er et billede af en børnehave. Mm-hmm. Der er nogle børn. Og de er på legeplads. De er udenfor, og hun er pædagog eller pædagog medhjælper. Så vi skal snakke sammen Mm-hmm. om emnet praktik. Ja. Ja. Skal vi sige noget om praktik? Ja, Ja. når man snakker om et emne, så snakker man om, hvor er jeg i praktik? Ja. Hvad laver jeg? Ja. Og man spørger den anden kursist, Mm-hmm. hvor er du i praktik? Ja. Hvad laver du? Ja. Så man snakker ikke om billederne. Nej. Billederne kan man kigge på, men du skal snakke om din praktik. Så hvis du er i praktik som bager Eller i et køkken, eller køkken, så Så- snakker du om køkken. Ja. Eller bager. Ja, præcis. Nå, skal vi gå i gang, Frederik? Ja, det skal det. Hej, Hej. hvordan går det? Det går godt. Hvad med dig? Det går okay. Okay. Hvorfor? Ja, jeg er i praktik. Ja. Hvor? Jeg er i praktik i en kantine. Kantine. Jeg er i praktik i et køkken. Køkken. Ja. Hvad laver du i et køkken? Jeg skærer grøntsager. Ja. Jeg laver sandwich. Ja. Jeg bager brød. Okay. Jeg vasker op. Er det... Jeg laver mange ting. Ja. Mm? Vaske op. Er det sjovt? Nej, det er ikke så sjovt. Okay. Hvad er sjovt? Nogle gange står jeg ved kassen. Okay. Jeg snakker med kunderne. Ja. Mm? Og det er sjovt. Ja, det er rigtig sjovt. Jeg snakker dansk, og så bliver jeg god til dansk. Det er rigtigt. Bliver du god til dansk, når du vasker op? Nej, det går ikke så godt på praktik. Okay. Tit står jeg vasker op tit, jeg skærer grøntsager tit, jeg snakker ikke. Okay. Hele dagen, jeg snakker ikke. Kun måske 1 gang om måneden, Ja. jeg står ved kassen. Okay. Så jeg er ikke så glad. Du vil gerne arbejde ved kassen mere? Ja, Ja. jeg lærer dansk, Ja. jeg lærer tal, Ja. den koster 20 kroner. Vi snakker sammen. Det er klart. Selvfølgelig. Hvad med dig? Mig? Jeg er i praktik som pædagog medhjælper. Hvad laver du? Jeg arbejder i en børnehave. Så det er små børn. Vi leger. Leger? Hvad er leger? Ja, leger, det er når børn de leger la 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 la. Og så de kan lege med Lego eller biler.
Og det er, når vi er indenfor. Hvis vi er udenfor, så leger vi på legeplads. Er det godt at være på legepladsen? Ja, når solen skinner, det er godt. Okay. Og så er det sjovt at snakke med børnene. Snakker du dansk med børnene? Jeg snakker dansk med børnene, og de spørger mig hele tiden. Ja. Og hvis jeg ikke forstår, så siger de det igen og igen og igen. Og det er rigtig godt. Fordi så til sidst forstår jeg det, og så børnene lærer mig dansk. Så du lærer dansk i praktik? Ja, det gør jeg meget. Det er godt. Det er rigtig godt. Jeg er rigtig glad. Nogle gange, der er meget lyd, Der er meget støj, ja. mange børn. Der er meget larm. Larm. De råber. La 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 la. Okay. Så jeg får ondt i ørerne og hovedpine. Det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Okay. Det er nogle gange, ikke altid. Arbejder du sammen med dine kollegaer? Ja, vi er tre på arbejde. 3 pædagoger. Ja. Så det er mig og 2 andre. Ja. Og I er sammen med børnene på legepladsen? Ja. Så Det lyder godt. det er rigtig godt. Jeg arbejder meget alene. Det er ikke godt. Nej. Jeg snakker ikke dansk. Det er jeg ked af at høre. kedeligt. Jeg håber, det bliver bedre. Jeg snakker med min chef. Måske. Ja, snak med din chef. Okay. Okay. Tak for nu. Selv tak. Og have det godt. Og i lige måde. Og tak for denne gang. Vi Vi ses. Ja.